Egentlig burde det være ret simpelt. En kommune med mange penge giver penge til en kommune, der mangler penge, så borgerne i begge kommuner kan få en nogenlunde ensartet offentlig service. Men udligningssystemet er alt andet end enkelt. Hvordan finder man for eksempel ud af, hvor meget de rige kommuner skal betale, og hvor meget de fattige kommuner skal have? Nu bliver det for alvor kompliceret, for det første er der ikke én udligningsordning, men flere. Der er landsudligningen, hovedstadsudligningen, udligningen for tilskud til udlændinge, tilskud til kommuner med højt strukturelt underskud, udligning af selskabsskat, beskæftigelsestilskud, tilskud til vanskeligt stillede kommuner, tilskud til kommuner med øbetingede udgifter og mange, mange flere. 24 nordiske har spurgt en forsker, der grundigt har undersøgt udligningsordningen, hvad hun fandt frem til, og hun var overrasket over kompleksiteten.